hey, jeg forbereder lige sommergruppen med selfie. Eller, jeg er træt oven på sommergruppemøde selfie. Et. Vi skal have gang i en like storm. Og i dag er det et selfie game strong like, der skal uddeles. Det går til Pernille Vermund, hun er forkvinden for Nye Borgerlige. Hun er gået all in på selfie gamet, når det kommer til Instagram. Meget konsekvent, men det er jo Pernille Vermund. Ja, hun er helt ikke? Ja. Oh. Man kan sige, if it ain't broke, why fix it? Motivet, det er nogenlunde det samme. Godt nok med varierende baggrund. Pernille, hun kigger halvintens ind i kameraet med sit lange slangkryllede hår, et lille skævt smil, og det dur jo, har hun fundet ud af til hvilken som helst situation. For eksempel så er der. Hey, jeg har lige været til spinning selfie Eller. Hvorfor ikke ligge et selfie op, når solen skinner? Solskin-selfie. Jeg er lige kommet hjem fra sommerferie. Jeg skal i seng nu og kan sove godt. Jeg har godt nok ikke taget min make-up af endnu. Hvornår tager Pernille er min make-up af? Så er der også den der, øh, hey, jeg lige sommergruppen med selfie. Eller, jeg er træt oven på sommergruppen med selfie. Et. Og så har vi jo også fortalt om, øh, hey, godt vi har sagt undskyld til godhavsdrengene selfie. Et. Det fede er, at man ikke aner, hvad der står i teksten, når man kigger på billedet. Det er umuligt at regne ud, så der er en lille smule sådan, uh, suspense, spænding. Ja, man bliver, over det. Man bliver det om om til at læse den der caption, ikke? Jo. Og nu er der kommet et nyt selfie i perlerækken med caption. Og nu citerer jeg. Tirsdag med to ministermøder, justits og erhverv. Vi bliver taget godt imod dansk flag emoji. Selvfølgelig skal der også et selfie op, når hun er til møde. Det er klart. Altså, Monet også masser af åkander. Hvis du har fundet noget, der virker, så bare bliv ved, så bliver du kendt. P3.